my god. Come on, bro. Lækker. Nej, hvad sker der? Au! Nej! En joke. Du går og skyder bare, eller? Jeg tager ud. Oh my god! For helvede. Ja, det er Nico! Ej, hvor er du syg! Nej, så står noob i baggrunden. Nej! Så spawner jeg på Jeppe, og så fucking lægger jeg sådan. Nej! Så fucking dårlig. Nej! Hvor fanden tager du 80 damage i fall damage? Reimer, hvornår spurgte du egentlig ind? Hvor fanden var du? Sam, du døde 2 Var gange du i derovre, storm. Reimer? Lorte famas der, eller hvad den er. Ja, den er fucking godt. Fuck, den er hyggelig, den her. Ja, den er fucking hyggelig. Okay, rundt med. Meget sjældent, min fucking cool. Prøv lige at give mig... Hoppe, for Jeg gang. lægger seriøst så fucking meget. Oh my god. Vi kan... Altså... Bro, jeg er Afsikker. Wait. Eller nej, hvad vil du af mig være? Fuck Oh af, my Reimer. God. Så gider vi. Okay, hvad fuck skyder du lige med? Det er fuck, bare Reimer inden for de første 3 sekunder. Han skal fandme ikke leve mere. Jeg synes, det er altid sådan noget pis, du til at starte med. Lad for gang overfra. Hvorfor Jeg kan ikke- fuck jeg skal kan du ikke skyde det her mig, Sam? Jeg vil synes gerne rolig, 10 meter. rolig, jeg vil. Jeg begår snart. Seriøst, Skade på okay. mig selv. Oh my god. Jeg vil rolig.